Er du træt af at se kedeligt tv? Vi har nu fundet en ny måde at gøre dit tv-liv meget sjovere. Vi har så udviklet den her abe med et tv inde i maven på selve aben. Og det er et produkt, vi tror meget på. Specielt fordi vi har monteret en pels uden på det her tv. Og så længere oppe har vi... en Xbox. Som så, hvor der sådan en controller i hver hånd, så den lige til at tage, når man skal spille. Og ud igennem hænderne, der er der sådan oplader til hver af de her controller. Længere op, så når der kommer lyd ud af fjernsynet, så kommer det ud af en højtaler, som vi har sat ind som mund. Og for at det ikke skal være løgn, så har vi også monteret noget rigtig lækkert hår her på toppen. Og selve figuren og produktet, det består af plastik, den her abekat, og så er der selvfølgelig tv'et inde i midten.